Nu er vi i gang med at stege. Nu før pocherede vi den på ben. Nu steger vi den på ben. Den skal jeg bruge lidt til igen. Og der går du lige sådan her. Der. Skal du tage noget at gøre det? Fordi så trækker skindet sig sammen, og så har vi en chance for, at det bliver sprødt over det hele. Så noget herligt. Olivenolie. Sådan. Og noget blus på komfuret. Der skal varme under. Der skal varme under. Til at starte med, til at starte, til at starte med, og så bagefter. Ned med den, ikke? Så. Salt. Er der nogen speciel visdom i, at du dengang salter, inden den kommer på varmen? Ja, fordi jeg så fiser saltet bare af, når jeg giver stegeflade. Så. Og hvorfor steger vi olivenolie i stedet for smør? Det er sådan mere, jeg vil have stegte citroner til, jeg vil have krydderurter til, og sådan, så, sådan her. Retten peger simpelthen mod Sydeuropa på den måde. Ja, nu vil jeg, skal jeg have noget gang i den, ikke? Er pikvar eller sådan noget, man har i Sydeuropa? Er det en fisk, de er vant til? De har den, men de er ikke vant til den på samme måde, som vi har den. Altså, jeg har sjældent set den så store som den herhjemme. Ja, men det er jo, fordi vi har jo både Vesterhavs pikvar, og vi har lokale pikvar. Lokale pikvar kalder man skaffer. Lokale pikvar hedder, kommer fra Skagerrak, og kommer fra Østersøen. Og Vesterhavs pikvar er per definition altid meget større. Okay. Meget større. Kan man fange dem på farten, som man kan med andre fladefisk? Eller ja, men så er de jo mindre. Altså, okay. De store pikvar går altså på dybere favne. Og den her skal man lige være opmærksom på, fordi den er faktisk også velegnet til at grille hjemme på havegrillen, når man står derhjemme og hygger sig til en højjuli måned eller juni måned. Pikvar er jo faktisk sæsonfisk, hvis man skal gå ud efter sæsonerne, og det skal vi jo. Men de holder sgu ikke altid stik, og det er, at der er ikke nogen, der har læst de sæsoner højt på pikvar. Nej, ikke rigtigt. Pikvar er forår og efterår. Men det holder sgu ikke altid stik. Det er godt, at det ikke altid holder stik. Vi ser, at det bliver fjollet. Jeg får anbefalt folk at grille dem i juni og juli. Jo. Men altså. Men det er jo der, hvor deres højsæson er. Det er altså juni, juli, så holder de pause, gyder de, kommer tilbage i september, oktober. Men altså, pikvarerne har aldrig været flottere, end de er i øjeblikket, og nu er vi i oktober, slut oktober. Så der er sgu ikke rigtig nogen regler for det. Altså, selvom at vi gerne vil have, at der er regler for det, så holder det desværre ikke rigtig vand. Nå, skal vi se, hvordan den opfører sig. Der er lidt fast fingrene. Kan godt se, ikke? Kan man spise skindet? Ja, ja, sagtens. Ja, ja. Det er faktisk ret delikat. Men skindet på den anden side, er det ikke mindre modstandsdygtigt over for høj varme? Jo, men det. Og det hvide skin har det der sådan gummiagtig konsistens, ikke? Som faktisk ikke er særlig rar. Jeg tror lige, det er klart en Vesterhavs pikvar. Lige bølgerne skulper op på den. Ja, det er det.
Det er godt, Søren. Nu bliver jeg også på en. Så sætter vi lidt smør til, lidt kryddersmør, så Børre Colbert. Og Børre Colbert er? Det er citronsaft, salt, peber, fransk sennep, masser af frisk græs med sennep. Som man rører op i blødt smør, og det er ikke, der på køl. Ja. Så er den ved at være her. Tingroer. Tak, monsieur. Og så har vi lidt smør her. Værsgo. Og værsgo. Lad smøret smelte lidt ned over her, så det hele begynder at blive smukt og en skøn enhed. Se det der? Ja. Kan man simpelthen bare smøret henover. Kan man vente? Det kan man ikke. Der findes ikke noget skønnere end gode fedtstoffer, god olivenolie, god smør, piskefløde, creme double, damelår, creme fraise. Ej. Der var damelåret. Velbekomme.